Okay, jeg skal aflevere Freja først i hvert fald. Busruterne, de har ændret sig. Eller de ikke bare ændret sig af sig selv. Busserne, de har fået nye ruter, så vi kan sidde. Vi skal ikke til at skifte busser og alt muligt for at komme i vuggestue. Alt muligt, det er meget rart. Det eneste, der er ved det, det er, at vi så er 10 minutter efter fremme, men det er jo fint nok. Det gør ikke så meget. Eller senere frem, efter fremme, senere fremme. Er du værd med det? Altså, vejret er virkelig noget nøjere end noget. Altså, det er bare sådan, det begynder at regne hver sekund, ligner det. Nå, men jeg vil få sat hende her i vuggestuen, og så vil jeg komme ind og lige redigere min daglige business. Jeg vil lige prøve at gå i Silvan. Jeg skal bare lige se, om man kan købe sådan små træ. Altså, du ved, i stedet for sådan nogle lange brædder, og man så kan købe bare træ, der ikke er så langt igen. Det giver ingen mening. Jeg skal bare lige ind og se, hvad fanden sådan noget koster. Altså, det. Jeg tror sgu ikke, jeg køber en brædder lige nu, men jeg skal bruge noget træ til et projekt. Og først se, om det er pisse dyrt, eller hvad det er. Det er sikkert pisse dyrt træ. Det tager jo lang tid at vokse træer. Og jeg går lige derind og kugelurer lidt. Det er kraftigt dyrt, man. Silvan er egentlig en mega chilleren butik. De er alle mulige griner, så kan bare lige rundt og kugelurer lidt på alt det lort, de har stående. Og så griner lidt af priserne. Med langt det træ. Så har vi været i Silvan. Jeg har fået købt en boremaskine. Det manglede jeg nemlig. Jeg tror, jeg har en liggende inden det der boksetrum, jeg har, men jeg tror muligvis bare, det er sådan en fra IKEA, jeg har købt. Sådan en til 100 kroner, der bare lidt sådan brænder, når man bruger den. Så der har jeg købt en Bosch, en rigtig fin en. Der kunne du både bruge, at man kunne købe hele muligt vitten til det, peberkværn og alt muligt mærkeligt. Sindssygt mærkeligt. Men jeg har købt det her stykke træ. Et kæmpe langt stykke træ, det var, eller plade hedder det vel, 25 kroner, det var sådan en resting, så tænker jeg, der slår jeg sgu lige til. Så den skal jeg have, jeg har ikke nogen sav, som du kan finde ud af, men jeg skal have sadet den ud og få den bygget til en firkant. Og så skal jeg tror det bliver sådan et projekt, jeg kommer til at køre, holde kørende sådan stille og roligt, sådan ved siden af, hvor længe jeg sådan kommer frem i det. Så det er ikke sådan, jeg bare lige laver hen over en dag. Især fordi jeg skal måske lige tænke lidt mere over, hvordan fuck jeg egentlig vil gøre det. For jeg har købt alle mulige skruer og alle mulige mærkelige værk. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan få det til at hænge sammen, bogstaveligt talt. Så jeg skal lige have redigeret noget vlog. Jeg ville have gjort det i går aftes, men og simpelthen så træt af, at jeg faldt i søvn. Ej, jeg skal gå nu. Hvad er det, du har lavet med dine fingre, Matteo? Jeg har cuttet mig med en dolk. Nå ja. Det, der sker nu, det er måske en smule klamt. Så hvis I ikke kan tåle at se noget, der... Pas lige, hvad du fik klamt, så tryk væk. Tryk her. Så skiver vi lige over. Det bliver nok lidt langtrukket, det her, ja, Kasper. Ja, det tager dig bare til. Jeg skal jo sådan have det løftet over det der, fordi ellers så griber jeg det bare sådan af. Jeg ryster helt, mand. Mm-hmm. Jeg hader sådan noget. Skal du ikke have sådan her? For tænk, hvis jeg bare dejser om, når jeg ser det. Okay. Åh, det er close nu. Skal jeg kigge? Nej. Ej, så du det? Jeg har ikke set det. Jeg har set stænget. Jeg ved ikke, om det er kult. Altså... Det er jeg tror, du skal ned og grave lidt i det. Ej, gud skære dig. Ej. Fuck, du har også skåret sindssygt meget. Altså, det blæser rimelig meget. Jeg er lige på vej op til Torsten, skulle jeg til at sige. Op til Jørgen. Med det her brædværk her, så jeg lige får lov til at lægge det ved ham. Fordi jeg kan ikke rigtig have det med hjem, når jeg skal hente Freja. Så det skal jeg ind og hente, når jeg lige har tid til det. Men Mativi og jeg, vi har valgt lige at tage ud for at fange nogle Pokémoner. Vi begge to, vi mangler en. Hvad var det? Poliwag, er det ikke det? Ja, vi mangler en Poliwag. Ja, vi begge to mangler at fange en Poliwag, så kan vi udvikle det til Poli... Hvad er det, hedder den? Jeg kan ikke huske det. Altså, det er ikke Poliwheel, på Polipsyko. Poliwrath. Så hvad hedder det? Det skal vi lige ud og se, om vi kan finde. Men jeg skal følge op med det her træpæs først. Jeg har stadig ikke fandet
fundet en polywag endnu. Men jeg har fundet verdens sejeste pung. Åh, de er næsten det samme, mand. Fuck, de er syge. Det er min bedste Pokémon. Optur. Ja. Fedt, fedt. Så jeg stod og ventede på bussen her. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Den fucking bus, jeg skulle med. Den kommer så aldrig. Så enten, jeg tror mest det er, hvad hedder det, Fynbus, der fucking koger rundt, fordi de har fået nye. Vi har fået nye tyder eller nye planer, jeg ved ikke hvad. Det pisser mig af, fordi så når jeg kommer op til vuggestuen nu her, og jeg kommer, fordi nu går jeg, fordi den kommer ikke bussen, så får jeg ikke at komme mere for sent. Men jeg kommer allerede, jeg skulle være der nu for at hente Freja, som jeg har skrevet, og så kommer jeg været i kvarter 20 minutter forsinket. Det kommer til at være mig, der kommer til at ligne en idiot. Altså. Kasper, hvorfor får du da ikke bare en bil? Kasper, hvorfor får du ikke bare et kørekort? Hvorfor lukker du ikke bare røven? Om vi skal alligevel have tiden til at gå med et eller andet. Så jeg tror, vi hopper lige ind i Bilka, sjov nok, nu når vi står af her. Vi hopper den og handler ind, og så skal vi lige bare lige have noget agurk og noget værk til madpakken. Det er egentlig bare det. Okay, nu har jeg nøjer på. Fuck, jeg fik lige et hjertestop. Jeg tror lige, at... at jeg har smidt mad, eller vi har tabt madpakken på vej ind i bussen og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor det betød så meget, men det har vi ikke den her under. Men lad os gå ind og få noget, købe noget, nogle provianter ind til madpakken. Yes. Den boremaskine, jeg lige har købt, den er der til samme pris. Selvom det der skulle være et tilbud. Jeg havde læst lidt om det, jeg faktisk købte det var Bilka, så det er sjovt, at vi lige kom herind. Det må være fup, det der, mand. Klokken er 9. Jeg har brugt 2 timer på at putte fra jer. Jeg skal vise jer noget. Jeg havde jo den der sriracha sauce. Og jeg havde aldrig lavet en update, før jeg smed den ud. Men der var en lille slat tilbage, meget lille. Så den var anden halvende i Bilka. Så er den her. Det har jeg fandme aldrig set før. Så den skulle jeg lige smage. Ja, jeg tænkte, jeg ville smage den. Jeg har ikke smagt den endnu. Så lad os lige prøve. Jeg har ikke rigtig lige noget at smage det på. Prøv at høre her. Tiranse sauce, eller hvad den fandme udtaler. Og det her mayo. Jeg kan ikke smage meget forskel andet. Jeg kan smage lidt mere sødt. Eller sådan med blankt-agtigt, jeg kan ikke forklare det, men hold kæft, det er verdens bedste fucking sauce. Den er 11. Jeg har lige smurt Frejas madpakke. Jeg vil hoppe i seng nu. Der er ikke noget for redigeret vloggen i dag, eller redigeret noget som helst i dag. Jeg skal simpelthen... Jeg skal tage mig sammen nu, fordi jeg skal få lavet en fucking video til spørge Kasper. Jeg tror bare, jeg har mistet sådan lidt... Det er sådan lidt, man skal sådan hele tiden sådan... Når jeg laver en video, så... går sindssygt meget op i, hvor mange visninger det får, og hvis det ikke får nogen visninger, så kan det virkelig bare slå mig omkuld, og det burde det bare ikke gøre, men
de her vlogs, jeg gør, der er jeg fuldstændig ligeglad med, hvor mange visninger de får. Hvis de, altså jeg kigger ikke engang sådan, du ved, sådan, hvor mange fik den i går. Altså, jeg synes bare, at over altså sådan, der er virkelig mange, der ser de her vlogs her stadigvæk sådan. Jeg kan jo se det sådan, du ved, der gennemsnitligt kommer de der 9.000. Så jeg ser det jo sådan ud i mine øjne, men jeg lægger ikke så meget mærke til det. Og det er bare den energi, skal jeg have tilbage, spørger Kasper også, hvor det bare var at lave underholdning, at det bare på grund af, at jeg vil underholde folk, og ikke fordi, at man lige pludselig fik klipper ned over hovedet, hvor man sådan, nu skal du prøve at leve af det, altså, det er det, jeg har altid sagt til mig selv, jeg vil aldrig nogensinde sige, at jeg var fuldtids YouTuber, som der var så mange, der lige pludselig gik frem og proreklamerede, at de var. Jeg tror, at når du siger noget af dit arbejde, så er det først, at du begynder at faktisk smadrer det for dig. Det sådan har jeg det i hvert fald. Lige så snart jeg blev betalt for noget, så gør jeg næsten mit arbejde dårligere, end hvis det bare var, fordi jeg faktisk ville det. Det er lidt dumt at sige, men ja. Det er sgu mærkeligt, det her YouTube her. Jeg gik og tænkte lidt over det. Jeg kan have 1,5 millioner visninger på en måned og tjene, for det får jeg mindre end folk får i SU. Jeg får, hvor mange er vi i Danmark? 5? Jeg ved ikke, jeg skal ikke sige noget dumt nu. Men jeg kan få næsten det kvarte af Danmarks befolkning til at se mine videoer på en måned, og jeg får stadig mindre end en på fucking SU gør. Det er lidt skræmmende at tænke på. Eller ikke skræmmende, men det er sådan lidt, nå, okay. Ja, det er bare til alle jer, der tror derude, at man bare lever livet, fordi man laver YouTube-videoer. Det gør man satme ikke. Man skal fandme have nogle reklamer på nogle sponsor-aftaler og sådan noget. Og det er ikke lige frem, fordi I spørger Kasper, han svømmer i dem. Men ja, tak fordi I så med. Jeg vil slutte videoen her, vloggen for i dag. Vi ses i morgen, hvor jeg skal få hentet den plade der hjemme ved Jørgen, så den ikke ligger hjemme ved ham i 1000 år. For den fylder alligevel lidt. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hey.